Londinium. Læg dit øre til jorden og lyt til råb af rødnet kød. Klang af smedje og hjuldrejer, snoning og stræk af tovmager. Dine øjne ved smerte af lugtende røg fra træ, løbe af svin fra ammoniak for frageret urin. Langt under alt dette løber sporet af Boudicca's hævn. I den tynde, røde skive af brændt jern skærer en linje mellem aske og ler, lagt i sten og kakler, træ, gamle ildsteder og knogler. Nu klemt mellem nord og syd inden for sin mudderbløde kanal. Førhen ernærede floden Neandertal Homo sapiens, ensomme omrejsende, der har draget forbi et halvt million år. Den første hytte for 15.000 år siden, nu en stad med en vrimmel af tunger, som lader ind alle, der kommer, jæger, bonde, hjemløse.